Man er syg, hvis man har det dårligt, ikke er rask, har en defekt eller funktionsforstyrrelse. En sygdom er en ugunstig tilstand forbundet med en slags krise. Når vi eller vores læger og forskere taler om sygdomme, kan lidelsen identificeres ved hjælp af bestemte symptomer og tegn, der går igen fra patient til patient. Det er ud fra de tegn, at lægen som fagperson og såmænd også nogle gange lægfolk, ja måske endda patienten selv, kan stille en diagnose. Den kan så være en slags skøde på en alvorlig, kronisk, forbigående eller endda indbildt lidelse, og alt efter lidelsens natur og situationens alvor, ja så udløser diagnosen bestemte behandlingsforskrifter, velfærdsydelser og rettigheder. Og som vi blandt andet skal tale om i dag, ja, så er vi ikke alle sammen lige godt stillet, når skæbnen og lægen udstyrer os med vores diagnose. Jeg hedder Mikkel Krause. Her er Apropos. Maj Holen, adjunkt Ph.D., forsker i patientroller på Roskilde Universitet på det, der hedder Center for Sundhedsfremmeforskning. Velkommen i Apropos. Tusind tak. Der er ikke ligestilling mellem patienter i Danmark. Vores sundhedsvæsen er et middelklassesystem, domineret af middelklasseværdier. Middel- og overklasse har lettere ved at navigere i systemet og få fordele. Ja, det er sådan en slags sammenfatning af dine pointer, men Maj Holen, hvad betyder det konkret? Hvordan kan man se, at det er sådan? Det er jo sådan, at vi har en forestilling om, at hospitalet er en neutral arena, hvor alle har fri og lige adgang. Altså det her med fri og lige adgang, det er jo en af de store målsætninger i hospitalsvæsenet, i sundhedssystemet, som stort set alle er enige om. Men hvis man går ind på et hospital og studerer, hvordan rammerne er, så kan man også godt se, at ikke alle patienter har lige gode betingelser ind i det her system. Man kan for eksempel sige, at patienter, altså det, en af de store målsætninger, som også befinder sig i hospitalet i dag, er jo det her med at kunne tage ansvar for egen sundhed, kunne tage ansvar for sin egen situation. Og så kunne man jo tro, at det at tage ansvar, det var én ting, men det er faktisk nu, som løbende bliver vurderet, om man nu tager det rigtige ansvar for sin situation. Så det spiller altså en stor rolle, at man som patient er i stand til at tage den her aktive, moderne patientrolle, og altså på den måde spille en rolle i forhold til det at blive rask. Ja, og man kan sige, at det at tage ansvar for egen sundhed, det er jo netop ikke én ting. Det er nu, som løbende forhandles ind i hospitalet. Man kan se det ved, at personalet bruger rigtig mange kræfter på at diskutere, om patienter tager det rigtige ansvar. Og der spiller altså klasse en vis rolle. Altså man kan sige, at dem, der er ansat i hospitalsvæsenet, som er det, jeg har studeret nærmest, de er jo også, tilhører jo også en middelklasse. Det vil sige, at de er veluddannet, de har middelklasseværdier. Og når man vil kigge på, hvordan klasse spiller ind i en setting som hospitalet, kan det jo være svært at få øje på, hvordan klasse virker, fordi klasse er så diffust. Men personalet ved det godt, og patienterne ved det godt. Altså for eksempel kan man se, ligger det Hermann Hesse på natbordet, eller ligger det billedbladet. Altså det er den type kode, man kan aflæse det på. Men hvad kan man bruge sådan nogle koder til? For man gør vel ikke forskel på dem, der læser ud og hjemme, og dem, der læser Hermann Hesse, bare fordi de gør det? Det vil man ikke sige direkte, men fordi at det er det her løbende krav om at tage ansvar for sin egen sundhed, så spiller det også ind. For eksempel har jeg observeret patienter, som gjorde en masse, for eksempel med deres situation. Altså det kunne være, at for eksempel har jeg observeret en patient, som var alvorligt syg, og som var en ung mand med pakistansk baggrund, og hans måde at gøre patient på ind i det her hospital skabte store frustrationer hos personalet, fordi han fik hjælp fra sine pårørende på en anden måde. Han hæv for meget til klokken, han ville ikke selv osv. Han gjorde en masse med sin situation, men det blev ikke opfattet som den rigtige måde at tage ansvar for sig selv på. Altså han fik for meget hjælp af sine pårørende, han fik den forkerte mad bragt ind, altså for mange
sodavander osv. Og det blev løbende problematiseret, og han blev en såkaldt problematisk patient i den der setting, fordi han ligesom ikke tog det rigtige ansvar, kan man sige. Og det er en vigtig pointe for dig, at hospitalet ikke er en neutral arena, men at der er sådan en kultur på hospitalet, som patienten skal kunne afkode eller aflæse, og at man i systemet skelner mellem gode og dårlige patienter. Her er altså så et eksempel på en, der sender nogle signaler eller har en adfærd, som gør, at personalet afkoder ham som en dårlig patient. Ja, i hvert fald en besværlig patient, kan man sige, som gør det forkerte. Og derfor bliver man også nødt til i de her velfærdsinstitutioner at kigge på, hvad det er for en kultur, man selv er ligesom skaber af, eller hvad det er for en kultur, der eksisterer i det her hospital. Fordi det er en kultur, som inviterer til, at visse måder at håndtere sin sygdom på, altså spørge, interessere til sin sygdom, forstå, hvad der bliver sagt, kunne vælge adekvat mellem forskellige behandlingsformer osv. Det bliver nemmere forstået inde i den her ramme, end for eksempel patienter, som ikke kan forstå, hvad der bliver sagt, eller for eksempel patienter, som er passive. Altså jeg tror, det er måske nogle af de patienter, som er allermest problematiske i det moderne hospitalsvæsen. Det er dem, der for eksempel ikke svarer, eller ikke vil have noget med de professionelle at gøre, men som bare sådan set vil være i fred. Men er det sådan, at de patienter, der indtager det, man kunne kalde den mere gammeldags, passive patientattitude og overlader det til fagfolkene, dem i de hvide kitler, at sørge for, at man bliver rask igen, at de bliver brandet som dårlige patienter i dag? Jeg tror ikke, man kan sige, at det er ligesom for et brand, men jeg tror, man kan sige, at patienter, som bare ligger passivt i sengene, at det er ikke nogle patienter, som er nemme at håndtere i det moderne hospitalsvæsen, hvor vi har nogle krav om effektivitet, om produktivitet, om at folk skal hurtigt ud af sengene, hurtigt blive raske osv. Og dermed skriver de sig ikke ind i den fortælling og ikke ind i den kultur, og dermed bliver det besværligt at passe, fordi at det bliver svært at gennemskue, jamen hvad gør den her patient i virkeligheden for at få det bedre. Og det der med at vise vilje til, at man faktisk gerne vil få det bedre, og at man og det er en overensstemmelse med, hvordan de professionelle vurderer, at den her patient har det, og hvad patienten gør selv. At det er en overensstemmelse der, det er ekstremt vigtigt for, at patienten skal blive vurderet som en, der faktisk har ansvar og gerne vil blive rask. Men og hvis vi taler om de her træge eller besværlige patienter, så er det jo spørgsmålet, hvordan det, at systemets folk, eller altså behandlerne, opfatter dem sådan, hvordan det spiller sammen med deres mulighed for at vinde eller tabe i spillet i sundhedsvæsenet. Simpelthen fordi de spiller deres kort forkert. Hvad tror du, det betyder for behandlingen, hvordan man er som patient? Altså for ens chancer for at komme sig? Jamen, jeg tror, det har den betydning, at det, de siger, altså det patienter siger, deres oplevelse af deres situation, deres forståelse af deres problemer osv., at det bliver hørt i varierende grad. Og hvis du bliver vurderet som en patient, som har styr på tingene, som gerne vil blive rask, og som har nogle idéer om, hvordan du kan blive rask, så er det klart, at så er det nemmere at lytte til det fra de professionelle, end hvis du gør nu på den forkerte måde, eller det virker som modstræbende, det du gør, så kan det blive vurderet som, at det her er en patient, der ikke vil samarbejde, det er en patient, der ikke vil blive rask osv., og så kan man forestille sig, eller det er i hvert fald noget af det, jeg har kunnet observere, så får det heller ikke den samme status, det patienterne siger. Og så kunne jeg godt tænke mig lige et helt kort svar på det sidste spørgsmål her, for spørgsmålet er jo, om det er de professionelles, læger og sygeplejerskers skyld og ansvar det her, eller om man også kan gøre noget for at forbedre sine egne muligheder som patient. Jeg tror ikke, at man decideret kan tale om skyld, fordi sundhedssystemer og hospitalsystemer er jo styret af nogle rationaler, som de professionelle også er bundet ind i. Men det er klart, at
patienter kan gøre rigtig meget i dag ved at sætte sig ind i, hvad der skal ske, ved at være velorienteret, ved at vise, at det tager det her ansvar. Men netop det, at man har de vilkår, gør jo også, at det ikke er lige for patienter, for det er ikke vi har ikke lige vilkår for at kunne gennemskue, hvad det vil sige at tage det her ansvar og spille med som patient. Det handler om sygdom i bred forstand i apropos i den her uge, og vi har lagt ud med en snak om den syge, eller rettere de syge, og hvem er ikke det efterhånden. I vore dage er det mere på sin plads at spørge, hvem der ikke er syg. De eller den syge er enhver, som med rimelighed kan påhæftes en diagnose til at beskrive det, der forhindrer optimal udfoldelse af hans eller hendes potentiale. I dag har jeg besøg af Mari Holen, som forsker i patientroller på Roskilde Universitet, og vi har talt om ulighed og patientattityder, for de to ting hænger sammen med prioriteringsdiskussionen i sundhedsvæsenet. Mari Holen, det her med, hvilke patienter, der prioriteres, hvornår og hvorfor. Hvad er det, der styrer det i praksis? Jeg tror netop, som jeg var inde på tidligere, at patienter, som ligner de professionelle, som tager ansvar på den måde, som de professionelle kan genkende fra deres eget liv, og som vi kan genkende fra sådan bredere diskurser om at tage ansvar i det moderne samfund, at de har nemmere ved at manøvrere i de her systemer. Og patienter, som ikke har den samme, kan aflæse de her værdier omkring at tage ansvar for egen sundhed, at de har svære ved at manøvrere i hospitalsvæsenet. Så det er altså det her aspekt om at kunne afkode kulturen og på den måde tale sproget og indgå i en meningsfuld dialog med behandlere, det være sig læger eller sygeplejersker eller andre. Ja. En anden ting, der spiller ind, det er, om ens sygdom anses for spændende, har du fortalt om. Den har forskningsmæssig prestige og den slags. Hvordan spiller det ind i måden, man taber eller vinder på i spillet som patient? Altså, vi ved fra forskning, at medicinske specialer har forskellig prestige. Nu har jeg lige lavet et interview med en række sygeplejestuderende, som skal i gang med de her studier. Og det er jo meget tydeligt at høre, at det, som optager dem rigtig meget, det er det her akutområde, for eksempel. Altså det her med akutte patienter, der kommer ind, for eksempel på skadestuen eller intensivafdelingen, eller der, hvor det ligesom er sygdomsmæssigt spændende. Det de i mindre grad lægger vægt på, det er for eksempel komme på plejehjem eller har med ældre at gøre, altså langsomme sygdomme, kan man sige. Så det er klart, at uden at man måske kan lave et fuldstændig entydigt hierarki, så er det forskel på, hvor det er, hvilke diagnoser det er prestigefyldt at have, og hvilke det er mindre prestigefyldt at have. For eksempel et begreb som multisyge, altså det, at man kan have forskellige sygdomme, som lapper ind over hinanden, kan være mere kompliceret end for eksempel have en entydig diagnose, som alle er enige om, at her har vi diagnosen. Og jeg tror, at det aller farligste for en patient er for eksempel at have en diffus diagnose, altså en, der er uklarhed om, fordi det også kan rejse tvivl om den her patient i det hele taget er legitim i det her system. Altså diagnosen er jo selve adgangsbilletten til sundhedssystemet, så hvis det er tvivl om diagnosen, så kan man være i tvivl om patienten overhovedet hører hjemme i sundhedssystemet, og det er en meget farlig position for en patient, fordi at det med at være troværdig og legitim er vigtigt for overhovedet at få en adgang. Og nu talte vi før om patientrollen, som er forandret. Det, at man skal spille en aktiv rolle som patient, hvor patienter tidligere var sådan viljesløse objekter nærmest for lægens behandling af sygdommen. Ja. Du kobler den udvikling, der er sket her med patientrollen, til det, du kalder den neoliberale udvikling i samfundet. Tidligere sås det jo ofte som et problem hos lægerne, når patienterne kom og havde været på nettet og mente, de vidste en hel masse. Men det har man tilsyneladende vendt til sin fordel i dag. Altså man kan sige, med hele den her udvikling mod
den neoliberale måde at styre velfærdssamfundet på, så er der også kommet nye begreber om brugere. Altså brugere er blevet på den ene side nu, som skal sættes i centrum, som vi kan se på politiske målsætninger om, at patienten i centrum, eller patienten som partner, eller patientinddragelse. Altså det har forskellige overskrifter, kan man sige, men det hele handler om, at patienten skal være i centrum på en ny måde. Og på den anden side, den her forestilling om, at man skal tage det her selvansvar. Så man kan sige, at udviklingen mod at New Public Management har fået en større indflydelse i hospitalsvæsenet, har gjort, at patienterne har fået en ny position. De skal netop ikke være passive, de skal være aktive, de skal komme med tilbagemeldinger på, hvordan de har oplevet deres indlæggelse osv., men de skal også tage det her selvansvar. Så men er det ikke overvejende positivt, at vi holder op med at være sådan velfærdsstatens og behandlersystemets afhængige børn og bliver sådan ansvarlige borgere og myndige patienter? Jeg tror ikke, der er nogen, der ønsker sig tilbage til gamle dage, så at sige, hvor patienterne var fuldstændig passive. Det tror jeg også er en umulighed. Så deler af det her med, at patienten får en større rolle, at patientens perspektiver bliver hørt, tror jeg, vi er mange, der synes er ekstremt positivt. Problemet er bare, at det også følger noget andet med, nemlig ansvaret. Så hvis du ikke kan leve op til det rigtige ansvar, så bliver du også et problem. Så med det her, den her større position, den her krav om at være en aktiv patient, så følger det netop også det her ansvar, som gør, at det er nemmere for nogen at leve op til end nogle andre. Og der tror jeg også, at vi bliver nødt til også at se på, hvad er effekterne af de her målsætninger om patienten i centrum. Fordi hvis de er en af effekterne er, at det bliver større ulighed mellem patienter. Vi ved jo, at vi har større social ulighed i sundhed i Danmark, og hvis vi kan se, at den her ulighed også befinder sig ind i vores velfærdssamfundets institutioner, som er sat i verden for netop at afhjælpe nu af det ulighed, så har vi et problem. Men hvis det lige frem er sådan, at middelklassen og overklassen bare er dem, der er bedst egnet til at tage ansvar for sig selv og for deres egen sundhed, også når de er syge, så er der måske ligefrem brug for uddannelse af patientgrupper for at stille de borgere, som ikke er gode patienter i dag, mere lige med resten. Jeg tror, vi også bliver nødt til at kigge på, hvad det er, vi betragter som at tage ansvar for egen sundhed. Og at ansvar for egen sundhed kan være rigtig mange ting. Og at den måde, vi definerer, eller i hvert fald de professionelle, eller vi som velfærdssamfund, betragter ansvar for, er stærkt præget af middelklasseværdier. Og det kan godt være, at vi bliver også nødt til at kigge på, at andre måder at tage ansvar på, kan også være gode måder at tage ansvar for. Der er lige udkommet en ny bog med titlen Diagnoser. I den diskuterer en række fagfolk det, de kalder en diagnosekultur, som direkte følger af det behov, lægeverdenen har for at identificere og kategorisere lidelser, og det behov, patienter på deres side har for at bruge den kategorisering til at legitimere sig med over for andre mennesker, som kan give dem forståelse, hvis de har diagnosens blå stempel, og over for systemet, velfærdsbureaukratiet, som vil have papir på, at patienten er værdig til økonomisk og medicinsk hjælp. Maja Holen forsker i patientroller på Roskilde Universitet, og det er derfor, du er med her i dag. Hvad vil du sige, at diagnosen i sig selv betyder for vore dages patienters identitet? Jeg tror, at det at få en diagnose kan føles som en stor lettelse lige når man får den, fordi at man bliver accepteret som patient. Men hvis vi kigger på for eksempel det psykiatriske felt, så kan vi også se, at
det at få en diagnose, altså oplevelsen af at få en diagnose, også ændrer sig over tid. Og det, som føles som en lettelse her og nu, fordi at man måske også får fraskrevet sig nu af det ansvar, altså at man kan placere det, jamen grunden til, at jeg stræver med det her eller det her, det kan jeg jo se, det er jo på grund af den her diagnose. Men den forklaringsmodel kan også være en hæmsko på den lange bane, fordi det fikserer en bestemt opfattelse af en selv, som måske havner en eller anden form for mangel, som aldrig ligesom kan blive god igen, den her mangel. Sidste år, der var du inde på det her i en artikel i Fagbladet Sygeplejersken. Jeg citerer lige, hvad du sagde der. Diagnoser holder sindslidende fast i patientrollen, var overskriften. Og du sagde, patienternes problemer er ofte langt mere komplekse end det, der kan indfanges i et diagnosesystem. Dermed bliver den hjælp, vi kan give, langt fra tilstrækkelig. De bliver måske symptomfri i en periode, men det underliggende problem er stadig til stede. Vi skal blive langt bedre til at indfange og forstå de sociale omstændigheder i patienternes liv. Det er måske de omstændigheder, der gør, at de får betegnelsen syge. Ja, og det jeg tænker her, det er jo netop det her med, at det psykiatriske diagnosesystem kan indfange eller har en bestemt måde at kategorisere mennesker på. Og det er ikke altid den måde at kategorisere mennesker på, at den er samsvarende med de menneskers egen fortælling omkring, hvordan de har det. Jeg tror jo ikke, at det bare er for sjov, at folk kommer og har problemer. Altså jeg tror, at vi skal vise en ekstremt ydmyghed overfor de problemkomplekser, som folk beskriver. Jeg er bare ikke sikker på, at det er den psykiatriske måde at forstå de her mennesker på, som er løsningen på deres problemer. Men når du taler om, at en psykisk diagnose klæber til ens selvbillede, og at diagnoser holder sindslidende fast i patientrollen, hvad er det så, der sker, tror du? Nu har jeg for eksempel lavet sådan en interviewundersøgelse med mennesker, som har fået den psykosediagnose for 10-15 år siden. Og det interessante er jo, at selv efter alle de her år, og selv efter at de er klinisk set blevet betragtet som fuldstændig raske, og ser sig selv også på mange måder som raske, så er det som om de hænger fast i en forestilling om, at de har en mangel, en skrøbelighed ind i sig selv, som potentielt kan springe ud, og som gør, at de tager en masse hensyn i deres liv, i forhold til deres sociale liv, i forhold til, hvordan de forklarer sig selv. Så man kan sige, at selvom de klinisk set er raske, og også ser sig selv som raske på mange måder, så hænger det ved en forestilling, en medicinsk forestilling om, at de har en mangeltilstand, som på en måde ikke kan forsvinde. Og det kan være, at det er diagnosen, der begrænser patientens opfattelse af, hvad han eller hun kan eller ikke kan, som du er inde på her. Men det kan vel strengt taget også være et udtryk for, at sygdommen begrænser patienten. Eller hvorfor mener du, at det er selve diagnosen, der gør det? Jeg tror, at vi skal forske langt mere i de her spørgsmål. Det, som jeg har været optaget af, det er, hvordan den psykiatriske forståelse ligesom kan genfindes i deres fortællinger om deres liv, og hvordan de ser sig selv 15 år efter. Og der kan jeg se, at den måde at se sig selv som en person, som har nogle mangler, som har nogle manglende kompetencer i forhold til det sociale, eller i forhold til stressfølsomhed, eller og så videre, den hænger ved. Og det synes jeg, at vi må tage på alvor og blive bedre. Altså måske skal vi vurdere, om den måde, vi ligesom giver diagnoser på, om den simpelthen må revurderes. Man taler lige frem også under den her diskurs om diagnosekulturen, der griber om sig, om den lettelse, mange føler, når de får en diagnose. Ja. Nu kan jeg pludselig bedre forstå, hvorfor jeg kæmper, som jeg gør. Det er jo den ene side af det. Ja. Den anden er vel også det, at man kan slippe for diskussion og så at sige få overstået sine forklaringsproblemer over for omverdenen. Det var det med legitimeringen. Tror du ikke, det spiller en stor rolle?
Jo, altså man får en måde at forklare på, hvorfor jeg ikke kan klare det her pres. Og det her pres, tror jeg, vi alle sammen oplever i det moderne samfund. Og det at få en diagnose kan jo også så legitimere, at man bliver nødt til simpelthen at holde en pause fra det stress, eller sige, jamen nu bliver jeg simpelthen nødt til at gøre noget andet. Eller, så det kan på en måde forklare den situation, man er i nu, uden at man skal føle selvhad eller skyld. Eller, men hvis det samtidig er diagnosen, som er med til at fastholde folk i en oplevelse af at være syge, ud over den tid, de strengt taget behøvede at være syge, så er der vel et problem. Skal vi lave vores tilgang til det med diagnoser om, tror du? Jeg tror, vi er nødt til at kigge kritisk på den måde, vi hjælper folk med psykosociale problemer på. Og jeg kan se, at det er rigtig store potentialer i tilgangen, som for eksempel åben dialog, hvor man jo prøver at lytte til menneskers egne fortællinger om deres problemer, inddrage deres netværk på nye måder, og prøve ligesom at tænke ud over den måde at diagnostisere og behandle på. Og det tror jeg er en af de frugtbare veje, man kan gå i forhold til de her problemer, fordi at vi har ikke løst de udfordringer, vi har med stigende antal af mennesker, og også børn, der får diagnoser, og den hjælp, vi kan tilbyde. Det er som om, at den hjælp, vi kan tilbyde i kraft af de måder at diagnostisere på, ikke er nok. Men samtidig så taler man jo meget om det her med både sindslidende og kroniske patienter for den sags skyld. De lever i sådan et spændingsfelt, fordi deres diagnose er knyttet til identiteten og til deres privatøkonomi. Det giver vel udfordringer, hvis man skal reformere hele vores tilgang til diagnoser, at der er så meget økonomisk hængt op på dem også. Jo, og det er klart, at det er jo ikke ukompliceret at lave sådan et system om, og jeg har heller ikke løsningen på, om det skal laves om, og på hvilken måde det skal løses om. Jeg kan bare se, også i min forskning, at den her måde at diagnostisere på, den er en lettelse lige når den sker, men den har også nogle bivirkninger for at blive i sproget, som gør, at man kan hænge fast i bestemte sygdomsroller, sygdomsidentiteter, som kan være begrænsende for ens udfoldelsesmulighed senere hen i livet. Og det synes jeg, vi må tage på alvor. Og en af de ting, man kan skele til, det er det, der kaldes recovery-tilgangen. Hvis du skal sige det ultrakort, hvad er det så, der er det banebrydende i den tilgang? Hvordan er den anderledes end den traditionelle, autoriserede diagnosebehandlingstilgang? Altså recovery-tankegangen handler jo om, at patienter eller borgere, altså forestillingen om, at de godt kan blive raske, og at de skal finde deres egne veje ind i det med at få det bedre. Så det handler recovery-tankegangen om. Også det her med, at man ikke nødvendigvis er kronisk syg, fordi man har nogle psykosociale problemer, at man faktisk kan komme ud af det på den anden side. Men nu det med de psykosociale problemer, som kan fremkalde de sygdomme, vi så genkender som fasttømrede diagnoser, det er vel på en eller anden måde en udfordring for velfærdsstatens sundhedsøkonomi, hvis vi sådan begynder at opløse grænserne mellem det raske og det syge og søge efter individuelle årsagsforklaringer. Så man kan vel godt forstå, hvis der er nogen, der holder fast i grænserne. Helt kort her til sidst. Jamen det kan man helt sikkert godt forstå, men samtidig er den grænse mellem syg og rask jo problematisk for de her mennesker, og derfor så tænker jeg også, at vi bliver nødt til at have mod til at se på konsekvenserne af den måde, vi diagnostiserer på, for at prøve at hjælpe de her mennesker på reelle måde. Mari Holen, forsker i patientroller på Center for Sundhedsfremmeforskning ved Roskilde Universitet. Du skal have tak, fordi du gæstede P1-studiet denne formiddag. Tusind tak. Og det var alt herfra.